At projektere ventilerede facader er komplekst. Der er behov for at sikre en konstruktion, som giver designfrihed og holdbarhed, som kan udføres til tiden og inden for budget, og som løser de stigende krav til energibesparelser. Red Air Ventileret Facadesystem for Rockwool AS forenkler både design og byggeproces. I de gamle, traditionelle facadekonstruktioner giver montagebeslag, stolper og løsholder alvorlige kuldebroer. Faktisk op til 30% større energitab end Red Air Flex-system. Kuldebroer omkring vinduer øger også energitab. Det er derfor, vi skabte Red Air. Der var altså behov for et system, som løser energitabsproblemet, og som samtidig gør det lettere for fagfolk at udføre kvalitetsarbejde. I udviklingsarbejdet fokuserede vi på kuldebroerne og på fastgørelsen, og løsningen var overraskende simpel. Nøglen var isoleringen selv. Vi har redesignet stenullen, således at den kan bære vægten af facaden. Dette eliminerer monteringsbeslag og reducerer kuldebroer. Der har været særlig fokus i udvælgelsen af holdbare materialer, som er testet og certificeret til nationale bygningskrav. Ved at bruge samme teknik omkring vinduer, kan vi tilbyde en meget effektiv løsning til hele facaden. Red Air kan tilpasses til en bred vifte af projekttyper. Resultatet er et komplet system, der opfylder krav til byggeri og de øgede krav til energieffektivitet. Desuden forenkler de færre komponenter planlægnings- og byggeprocessen, hvilket hjælper dig med at aflevere til tiden og på budget. På Red Air kan der monteres en bred vifte af facadebeklædninger, hvilket gør det nemt at give projektet det ønskede designudtryk. Så lad os opsummere det. Det ventilerede facadesystem Red Air for Rockwool tilbyder dig designfrihed, energieffektivitet, gennemprøvet holdbarhed og en hurtig, enkel installation. Læs mere på rockwool.dk/redair.